tag hatten af. Hej, goddag, tag hatten af. For nu er det tid til musik og sjov. Hej, goddag, tag hatten af. Nu tager vi fat i hatten, og så siger vi lige goddag. Goddag, goddag. Mit navn er Michael Bak, og jeg er børnemusiker. Og i snart 20 år har jeg sat en stor ære i at lave sjov, aktiverende musik for børn. Især de mindste børn. Når jeg fortæller om mit arbejde som børnemusiker, så er der rigtig mange, der siger til mig, at de her børn ikke bare er meget taknemmelige at spille for. Jo, siger jeg så, det er de også, men det er ikke så nemt, som man går og tror. For hvis du ikke har en god plan, og du ikke har nogle gode sange, og du ikke lige fanger børnene der, hvor de er, så finder de ret hurtigt ud at lave noget helt andet. Da jeg startede som børnemusiker for rigtig mange år siden, der var det en sjov hobby. Jeg havde sammen med nogle andre forældre. Og jeg troede egentlig bare, at det var det med, at jeg skulle spille Marie Højen Evigglade, jeg skulle spille Julene på bussen, jeg skulle spille Kaj sang, og så gik det bare derudad, og hej, det skulle bare rigtig godt. Men det viste sig bare, at så nemt var det faktisk ikke. Og en af de ting, jeg fandt ud af, det var, at børn, de gad ikke sidde og kigge på, at jeg spillede og sang. De ville også gerne selv være med. Så jeg fandt ret hurtigt ud af, at de sange, som børn de godt kunne lide at være med i, det var sange, hvor de kunne bruge sig selv, hvor de kunne være aktivt deltagende, hvor de kunne bruge deres krop, hvor de kunne bruge deres fantasi, og hvor de også sagtens kunne være med til at bestemme, hvad vi skulle lave. Og en af de sange, som jeg fandt ud af virkede rigtig godt på de mindste børn, det var den her. Vi tager lige armene frem sådan her en gang og ryster dem. Så ryster vi armene. Ja, også dig, der sidder nede i hjørnet, du skal også ryste dem. Ja, sådan der. Så ryster vi dem. Så tager vi dem ned på benene hernede en gang, og så gør vi sådan her. Alle sammen gør sådan her. Og nu laver vi nemlig en tromme. En tromme. Og I bliver bare ved med at tromme sådan her, for nu skal jeg nemlig have fat i noget her. Hvor jeg siger, en tromme. Ja, en tromme. Og nu har jeg gang i en trolle guitar, og nu skal I bare høre. En trold, kan trylle med, hvem man vil. Hvordan tror jeg det går til? Et hop og et hop. Han gør med sin troldekrop. Og så bliver man til en... Hvad skal vi være? Okay, skal vi være en frø? Okay, så er vi bare en frø. Og hvad kan så nogle frøer? De kan da hoppe. Okay, så nu skal vi op og stå, og så skal vi hoppe. Når frøen hopper og danser, alle med. Hopper og danser, danser vi alle med. Så hopper vi alle sammen, kom så i gang. Ja, Den her sang, En trold, den har bare det hele. Det er en sang, hvor børnene kan være med til at bestemme, hvad vi skal lave. De får lov til at lege forskellige dyr, de kan bruge deres fantasi. De får brugt deres krop på rigtig mange måder, de får pulsen op, og de får pulsen ned igen. Det er en sang, som virkelig har været epokegørende for mig. Efter jeg hørte den sang, har jeg faktisk forsøgt at lave lignende sange lige siden. Og igennem de sidste 12-13 år, der har jeg jo lavet 3 CD'er med sange og lege, hvor børnene de kan bruge sig selv på mange sjove måder. Til hver eneste CD har jeg så også lavet en bog med inspirationsmateriale til pædagogerne. Mange børn nu om dagen, de får slet ikke nok motion. Og især heller ikke de mindste børn får nok motion. Der er faktisk lavet undersøgelser, der viser, at små børn får slet ikke nok motion, og det skal vi selvfølgelig gøre noget ved. Og en af de ting, som børnene de mangler, det er, at de mangler styrke i kroppen. De mangler, at kroppen der bliver stabil, eller hvad man nu kalder sådan noget. Det vil så sige, at børnene de tit, når de ikke har stærke rygmuskler og mavemuskler, så falder de ned, så sidder de her på stolen og glider helt ned på stolen der. Og hvordan kan man så træne dem det på en sjov måde, uden at det bliver decideret træning? Og hvordan kan man få det ind i en sjov leg? Det er sådan noget, som jeg har arbejdet med igennem nogle år. For nogle år siden, der tog jeg en diplomuddannelse i rytmisk musik og bevægelse på konservatoriet i Aarhus. Og i den forbindelse, der lavede jeg en afsluttende opgave, der hed musik, leg og bevægelse for de 3-6-årige. Og så streg den skjulte motion.
Jeg har altid syntes, at det var ufattelig spændende, hvordan man kunne være med til at gøre, at børnene de kom til at bevæge sig noget mere. Og i den her opgave, der tager jeg udgangspunkt i nogle begreber, som jeg har lært af det aalborgensiske sundhedsprojekt, som har kørt for nogle år siden, der hed Kroppen på toppen i børnehøjde. Jeg tog kontakt, da jeg skulle skrive min opgave, til nogle fysioterapeuter for det her projekt, og interviewede dem, og var også med på nogle kurser, som de holdt. Og nogle af de ting, som de arbejdede ud fra, det er noget af det var puls, det var det, de kalder asemase, og balance og koordination. Og de ting, det er de ting, som jeg har arbejdet med i min opgave. Og en af de ting, jeg synes, der er rigtig spændende, det er det, som de kalder for asemase. Og asemase er sådan noget, hvor du mosler med kroppen. Du bruger kroppen, altså for eksempel ude på legepladsen, så skal børnene i gang med at trille, brændestabel, brænde op ad en bakke for at få det op på toppen. De skal flytte en stor murbalje rundt omkring. De skal trække noget osv. Og hvordan kan man så få det ind i en sang, en leg? Det er jo sådan nogle ting, jeg synes, der er spændende. Og der har jeg faktisk lavet en asemase-sang. Nu går vi afsted. Er vi klar? Og vi går. Og vi tramper afsted. Se. Nu tramper vi. Se. Nu tramper vi. Vi tramper. Tramper. Se. Nu tramper vi. Er I klar? Ja, okay. Så skal vi skubbe. Så finder jeg en skubbe, hvor vi kan skubbe. Kom, så skubber vi hinanden. Kom så. Kom så, skubber vi hinanden. Kom nu. Så klapper vi og går rundt omkring, og vi tramper også i takt til musikken. Se. Nu trapper vi. Se. Nu klapper vi. Vi klapper. Se. Nu klapper vi. Er I klar eller hvad? Skal vi sige ja? Er vi klar eller hvad? Ja, okay. Så tager vi det en gang her nu. Så skal vi knuppe ryg, så går vi ryg mod ryg, og så knupper vi en gang. Og helt ned i knæ. Helt ned i knæ, lige så stille op igen. Ja. Hvis nu, at I fra Thisted, I vælger mig til at lave et af jeres kurser, så vil jeg sgu sidst helt sikkert få en masse helt konkret praktiske ting med hjem, som de kan arbejde med i deres projekter med krop og bevægelse. Jeg har igennem de sidste mange år lavet utallige kurser rundt omkring. Jeg har lavet kurser inden for DGI, og især nede i Sønderjylland og Midtjylland og Vestjylland og sådan nogle steder har jeg lavet rigtig mange kurser. Og det, der gør mine kurser specielle, det er, at jeg har nedprioriteret teori frem for sjov praksis. Fordi jeg synes faktisk, det måske er nemmere at huske en god sang, en god leg, hvis det er, at man har prøvet det på egen krop. Så ja, I skal bare vælge mig, så får jeg nogle konkrete idéer til, hvordan man kan komme videre med, i hvert fald med musikken og i arbejde med musik, lege og bevægelse. Hej, goddag til hatten af. Hej, goddag til hatten af. For nu er det tid til musik og sjov. Ja, hej, goddag til hatten af. Hej, goddag til hatten af. Hej, goddag til hatten af. Vi skal synge, vi skal danse, vi skal lave sjov. Ja, hej, goddag til hatten af. Så tager vi fat i hatten, og så siger vi goddag.